Skrevet nat, god dag, abe, mor, far. Du bytter rundt på dem. Så står der godnat, abe. Nu står der godnat, abe, dag, far og mor. Kan du lave en ny en? Hvad står der? Nu står der goddag, nat, abe, farmor. Du kan også sige goddag, abe. Heroppe der står der nat. Her der står der goddag, abefar. Hvad står der? Ja, hvad står der der?